er vi ikke begyndt endnu. Yes, vi har en rugbrødschallenge, og vi skal nå at spise hele rugbrøden inden 30 sekunder. Prøver du tælle ned på 3? Ja. 1, 2, 3. Fuck, den tør. Mange klarer 18. 14. 10. 7. 4. Sådan, færdig. Og det tager Ja, for helvede, mand. Nu kommer der en her. Hvad med 1 liter vand på 10 sekunder? Hvilken? Hvilken kode